Morgen, gutter. Jeg håber, I er sultne. Jeg har lavet mad til jer. Så må du hellere forlade ton til, for de gutter har appetit. Okay, lad mig vise jer rundt herinde. Har jeg en nøgle her et sted, Lasse? Det er skørt. Dem, der stjæler mine dyre solbriller, lægger altid en nøgle. Jeg har flere nøgler til ting. Jeg ikke aner, hvad jeg er. Det må være her. Bær over med mig. Lad mig se. Nå nej, vent. For søren, det lå i min lomme. Nu skal I se løjer. Nå, den var slet ikke låst. Wainsley Hall er ret berømt, men ikke på en god måde. Som I allerede ved, er stedet hjemsøgt. Her har vi festsalen. Der er faktisk stadig pynt op til bryllupsfesten, der aldrig blev til noget. Det er jo mumificeret mad. Mumier? Her er ingen mumier, gutter. Det er bare mad. Ifølge legenden skulle Leonora Wainsley i 1880'erne have været gift med en af de mest berømte kokke fra New Orleans, Bayard B. Beauregard. Den dag tilberedte han det lækreste festmåltid, han nogensinde havde lavet. Ja, ja. Men han blev ikke hængende til selve vielsen. Niks! Han stak af, og den vrede Leonora forbandede det hele. Huset, måltiden, sig selv. Med tiden blev hun bryllupsheksen fra Wainsley Hall. Der er ikke nogen pyre. Hvad i hele hulet? Hey, altså, Scooby-Doo. Det var bare en lille pungrotte og hendes unger. Dem skal du ikke være bange for. Kom og sæt jer og vær med til min bryllupsfest. Bliv for altid! Forhåbentlig nu, I kan løse mysterier. Ikke forkert, det er nu, vi løber for livet. For livet. Kom så, venner. Ja.